Hallo YouTube. I dag spiller vi noget Minecraft med et download map. Ja. Og ja. Hey, hvis nogen så det, kastede jeg 2 eller bare 1. Nå, ja. Men det her, det er et map. Jeg kan ikke vise en tutorial. For det første, fordi så skal jeg bare lede efter den spawner. Gider jeg ikke. Og ja, jeg har faktisk glemt, hvordan det er, man lever den. Ja. Men i hvert fald. XP farm. Ikke andet. Jeg vil vise det, og får jeg ikke meget FPS. Men ja, den er faktisk ret effektiv. Især med når man har det her. Dan. Og ja, det er 61 ægger. Og ja, det er godt. Og nej, det er ikke selv fundet. Og se hvad der er i denne chest. Gold nuggets. 2 sekunder. Her. Hvor har vi det der? Kom nu. Tak. Jeg må altså sige, at den er ret godt oversat. Og der var så lige en, der døde. Men ja, det var det eneste. Peace. Sig noget. Oscar. Du vil... Ja. Nå ja, lige en ting til. Ja, det her, det er altså lavet. Det er min enchantment room. Den er rigtig effektiv. Og se hvad jeg har på min bue. Slag, krafttræ, flamme. Og ja, det er derfor jeg så kun lige har 5 skills. Jeg ved ikke hvordan det er, man sætter et link ind i, altså download link. Vent, jeg ved det. Okay, vi ses. Peace. Chill out. Whatever.